Jeg er han. Okay, godt. Nu, jeg synes, jeg skal vælge! Ups. Lol, hamsa, mamsa, mumsa, mums. Nå, jeg nåede ikke at vælge. Jeg er en grumpar. Oh, hvordan fuck var det? Nå, ja, det er sådan, der man styrer. Jeg er en Hitler. Join, Hitler, join. Yo, what's up? Han ser du. Hvordan er det med skyder? Det siger jeg ikke. Er det ikke på W, man styrer? Hvordan man kører bil? Kan I ikke huske noget som helst? Nå, okay, det er piltasterne. Hvorfor kan jeg ikke køre mere? Nu kan jeg godt huske det, når jeg nu kommer i gang. Hvordan er det, man kører? Jeg kan ikke køre! Christian, skal jeg give dig et tip? Ja. På at trykke på shift. Nu kører jeg baglæns! What? Kører du baglæns? Jeg er endda på første plads. Nå, det er shift, ja. Nu ved jeg det! det er godt, du har lært det, Christian. Det er godt, du har lært det, Christian, min ven. Løj, man. Fuck, det er langt siden, man. Ja, det er. Holy shit, man. Boost and quality! Yeah. Fuck, jeg ringte. Kan ikke det vente? Nej. Jeg har fået super pick-up nu, hende derinde, der er alle sammen. Okay, det bliver spændende for at se, om jeg kan overhælde jer. Men det kan jeg ikke. Fordi at, nu vinder jeg lige om lidt. Red condom! Jeg er allerede på fjerde plads. Jeg er på første plads. Oh yeah! Det er vi to må bestemme. Oh yeah. Good drawing. Ha! Event switch! Super stunt fail! Boost escape! You escape from my ass. Sass. Guys, skal vi ikke tage den her om? Nej. Jeg ved, jeg vinder. Ja, god undskyldning. Jeg kan godt lide, at bruge piltasterne samtidig, imens du trykker på shift. Boom! Wiiii! Oh, nej! Fuck nej, you! Nej, prøv en hest. Bilen kørte ud. No, what the hell? Network error. Åh, det jeg sagde, jeg kunne vinde over. Det er Tommy, du fik network. Du fik komme ud. No, jeg var i første pladsen. Velkommen til min verden. Hvad fanden kan jeg få network error? Det er jo det, der bor i Jylland. Åh, ja. To gange. Jeg er på trådpladsen indtil videre, så det er ikke så ringe. Hello, the fuck the police! Fuck the police! Louise. Louise. Great condom. Kom så, døg. What? Hvad skete der? Recovering! Nu skal jeg vinde banen, babe. Flyt den. Ja, man. Dumme app. Og så kan vi lige noget sjovt her. Ja, prøv at se, at ham der ranker han igen. No, what the fuck? Nej. Åh, tak for skubben. No! Stop, nej. Oh. Are you naked or something? No! What the fuck? And quality! Det står bare skyder, om det virker ikke. Oh yeah. Du har fået hårdstrej og løber alle, mand. Løber lille alle. Wow. I believe I can fly. Bjergskred. Tom, er du inde i serveren? Ja, jeg er inde. Okay. Men er I i lobbyen? Ja, jeg er bare i lobbyen. Boost! Hvis jeg vinder nu, fuck man, jeg er gangster. Hvis jeg vinder nu, fuck jeg er gangster. Nå, din mor er gangster. No, please. Please, lad mig vinde! Okay. Nej! No! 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 Han kom og gav dig. Yes. Den pladsen. Fuck, jeg røg ikke på sidste. Men fordi jeg sagde, jeg er gangster. I'm a boss. I'm a gangster! Se, jeg når i mål. I'm a nigga. Oh shit. Jeg røg på sidste, gør du, Tommy. Jeg er også slet ikke i den. Jamen, det er også lidt underligt, det så. Lol, ja. Det er Goomba. Det er Goomba. Han er The Boomba. Men kommer han ikke fra det der, fra Yorks sådan en Let's Player ind på YouTube? Jo, det er godt. Eller fra Toy Story? Er det ikke fra Toy Story? Det er Yorkscast. Ja, nå. Det er sgu det dumt navn. Hvad fuck er det, for det navn at komme med?
Jeg tænker bare, hvad han med Sega at gøre? Nå, jeg tænker bare mere, hvad... Nå, men det er fordi, at han... Okay. Det var mere fordi, at det var mere fordi, at hvis man købte ham som DLC, så kunne man give penge til... Eller de penge, de gik til velgørende. World Cause. Vil det? Ja, nå? Det ville det. Det gjorde det på et tidspunkt. Vil det gå til Røde Kors? Det ved jeg så ikke, men... Til et eller andet random. Nå. Vil det gå til Røde Kors? Nå, var det ikke det, du sagde ham som amse med umse med nej, jeg sagde velgørenhed. Det er ikke det samme. Nå, ja, jeg sagde Røde Kors. Hold da kæft. Velgørenhed. Ja, hvad? Guys, skal vi ikke sige, at vi går efter den lille The Gumba Guy? Lol. Gumba. Ja, man. Ja, yeah, selvfølgelig. Altså. Det er sikkert, at det er Rapestart. Rapestart. Lol, vi burde lige prøve at invitere hende der Shadow Girl. Nå, ja, så kan vi gå efter den igen. Ja. Det er fucking bitch. Stødt. Er hun overhovedet på? Det ved jeg ikke. Bumba. Kom nu, giv mig et eller andet godt. Giv mig et eller andet godt. Ja! Stunt boost, last longer. Okay, nu smøder jeg altså, fordi jeg gang... Det er det hammer, der sidder og pifter i den der... Nej, what the hell, hvorfor får jeg den der network error igen? What the hell? Er det fordi net lagger eller sådan noget? Er net lagger? Nej, men kan det være fordi det er med net at gøre? Lol, jeg lod på andenpladsen. Føj! Hvad så er det, vi gør? Wow! Hvad skete der? Hvad skete der? Når du bare... Og lad mig skubbe mig. Jeg skubber dig ikke. Oh, jeg er hurtig. Wiii, farvel! Jeg håber, jeg har haft et godt liv. Hvad sker der, Jørgen? Så måske skyndt dig ind igen, men? Nej, vær lidt. Jeg skal lige prøve på noget. Nej. Åh! Lå, det er du ham, som er ham, som what the hell? Det får du ikke lov til. Farvel! Lad nu være, man! Oj! No. Oh. Wow, jeg blev bare skubbet helt. Lad nu med at skubbe, man! Din brænker, man! Lol, ej, det er sgu den robot! Oh, shit! Hvad sker der? Homse, mamse, mumse, man! Hvorfor skubber du, man? Det er ikke mig. Alle bliver bare skudt! Lol, det er ej. Det er robot. Okay, Christian, der er en bot, der vinder over os. Kom nu. Ikke endnu. Jeg går lige om der, at nuben ikke engang bruger sin snibbold. Men det er fordi, det er robot. Nå ja, men de burde også kunne skyde. Wow, fuck, jeg er god til at undvige. Hvad sker der, man? Hvordan kan de skubbe så meget? Det er så sindssygt. Det er fordi, det er... Det er jo vi igen. Åh nej, nu får en hårstyle, lille faggot. What? Fuck you! Oh, well. Så kom så. Skyd mig. Are you serving me, man? Oh, well. Are you fucking kidding me, bitch? Wow, der var en, der hoppede. Hvordan kan han skubbe ham der, man? Han er ham der, han bruger hack, han gør. eller en grund, så tror jeg, der er nogen, der... Hacker eller lagger. Jamen, der er fucking swagger, man. Åh, hold op. Dø! Fucking turd. And quality! Boost and quality! Fuck, I hate that shit. Åh, jeg nåede lige undvig. Fuck you! Lol, hamse, mamse, mums, man. Fuck yeah, man. Dø med jer. Ah! Are you fucking kidding me again, man? What the hell, så bliver jeg skubbet ind i en gefylkefisk, man? What the hell? Gefylkefisk. No! Hvor skubber alle sammen, man? Jeg er bitch. Det er jo en skubbebanger, ja. Oh, fuck, man. Jeg bliver skubbet af alle, man. Hvad fanden sker der, man? Velkommen til Sjælland. Velkommen til Sjælland. Er det sådan i Sjælland? De bare skubber ind, ikke? Ja.
Det var sådan, når man... Når de skubber hinanden, så er det sådan, at de... De bliver whack-bannet. Nej. Så er det sådan, at... Nej. Åh nej, okay, jeg kom på sidste pladsen, guys. Jeg er failed. Var du på sidste? Ja, jeg er failed. Lord, what? Hvad skete der? Så I det? Christian, så du det? Ja, du blev skudt i form mål. Nej. Det der før. Ved du, hvordan det var tilbage igen? Det var Amy og Aya, de stødte bare ind i hinanden, også ind i væggen eller sådan noget mærkeligt. Så du ikke det? What the hell? Jeg så godt, det blev skudt lige i en mål. Hvad fuck det? Jeg ved ikke, om det var min eller andet. Fuck, jeg kan ikke stå. Se, jeg sagde, jeg kom foran dig. Ja, det var Aya og... Nå, du var den der gomme, eller hvad? Nej, Space Jumper. Peter, jeg ved ikke. Space German! Ja, Space German. John Hitler. Space German kid. Så er du klar, Maven? Nej, jeg sidder lige og søger om, hvordan det kan være. Altså, der er jo ikke noget i vej med mit net, jo. Det lagger overhovedet ikke, når jeg går der, ikke? Men prøv igen, det kan være, det måske... Det kan være dit penge, eller sådan noget. Det kan jo godt være, man skulle skrive noget, eller noget. Hvorfor mange penge? Nej, jeg tror, det er dit penge, er det ikke? Det ved jeg ikke helt. Jeg sidder ikke og downloader noget af noget som helst. Åh, nu. Åh, måske være den der. Det er noget lige at være nice. I cannot handle it. Jeg elsker den der handling, jeg elsker den. Åh, Christian. Se, hvor mange rating jeg har. Bitch! Ja, din mor, man. Jeg har mere rating end dig. Bitch, jeg vil ikke. Had you a rapper flere end mig? Kan du... Vil du ikke komme ind, Tommy? Der er nogen, der siger, at man skal skrive sådan en kode. Det er åbenbart... Der er nogen, der siger, at der er nogen her, der får den hele tiden på grund af den sidste nye update. Hold. Jeg har i hvert fald ikke fået den endnu, hvilket jeg er glad for, men sidste update, det er nok længst. Hvor lang tid siden er det egentlig, tænker jeg så? Det ved jeg ikke, det er måske en måned siden. Yes, jeg fik en drone, bitches. Åh, ikke mere rot. Du valgte den selv, hamsa mamsa mums. Hvordan ved du det? Hacks. Thracks. Nå, kan du sige, at du hacker nu? Din hacker. Hvem? Armer Nicker Herman! Åh, hvad er du i? Hvem end der er? Hallo, 100% om der ikke, man. Han er fandme min yndlingsmand. Jeg kan godt lide, at han kører sig op på sit skaldede hoved, mand. Ah! Jeg fik boostet skæb, bitch! Ja, det ser han også godt. Oh, fuck you, bitch, man! Hamse mums, du rampe mims. Så kunne du bare lade det. Så kunne du bare lade være med at gå bag mig. Ja, det ser han også godt. Nice! Jamen, det er da ramt. Det ved jeg ikke. Fuck, man. Min acceleration er heller ikke særlig høj, så... Men mine har en rigtig god handling. Nu lægger jeg dig, fuck. Lægger du det? What? Hack. No! Åh... Vil du se mig, Christian? Ja, jeg tror, jeg vil være John Hitler efter den her. Lå, der burde være sådan en DLC-karakter, som hedder John Hitler. God, yeah. What the hell? Hvordan kunne du være stående fæld i luften, man? You fucking ask him, you bitch. Fæld i luften? What? Seriøst? Ja? Så er han fæld i luften? Ja. Yeah. Fuck, jeg er lidt savner med det her. Fuck, man. Det lagger for mig lige nu. Det er sindssygt. Eller det lagger ikke sådan... hvad skete der? Så det er stadig, det lagger ham, som er ham, som er moms. Men det lagger helvede. Nå, se dig til det, tak. Okay, jeg har for meget handling. Jeg skal ikke have den karakter næste gang. Hvor er I? Nå, hamse, mamse, mumse, du er sidst. Ja, jeg kan handle det her. Jeg tænkte, kunne I prøve at... Kan I prøve at invitere mig? Yeah. Lige efter rundt... Okay, jeg kan ikke handle det her. Det er virkelig en dum styring, der. Det er virkelig dum styring. Fuck you, Søren. Kære. Sky Tiger. Jeg skød ikke fylkefisken, man.
Oh, fuck! Nej. Okay, jeg ved godt nu, jeg ikke skal. Ah, man! Nej, det synes stinker. Især når det også er mere. Lol, det er Fruity Loops. Det er Fruity Loops. Åh, det var sødt det der. Jamen, hvor du er nødt til at se det på kortet? Jeg bliver lidt nervøs nu. Jamen, jeg burde også være nervøs. I sikker. Fordi det er det virkelig... Lad nu være skub, man, din fucking wannamos. Det er fandme en motorvej for alle det her, man. Det er en offentlig motorvej. To gange. Nå, der er en bot herinde. Er det det? Ja, dig, ej. Nej, men det er ikke det. Ja, jeg er bodybuild, cheat codes. Du er bodybuilder. Åh, oh, for sind. Oh, All-Star, yay! Nå, men så kan vi All-Star, nu skal vi se, hvad det gør her. What are you doing? Wow, All-Star, det er sådan, jeg gør det hurtigt, tror jeg. Nej. Det er bare sådan noget, hvor jeg kan, Whatever. What the youth? What the Jylland? What the hell? What the Jylland? Jamen altså, det er bare Jylland, ikke? Nej, det er bare det ude, fuck, der er mange flykefisk. Er det det? Så må jeg nok lige... er det det? What are you doing? Og så klapper han. What are you doing? Great condom. Lol, great condom. Oh nej, you dude, you dude. Åh, jeg er klar. På sjettepladsen, det er jo rent det her. Er du på sjettepladsen? Hold kæft, Hammond, mand. Jamen, det var fordi, det var Nights, der drog det. Ja, ja, ja. Det er Nights hjemmebane, det hedder. Good Nights. Jamen, det er lige meget. Det er netop derfor, den er drog det. Nå, det er dårligt, mand. Jeg har været med mit æggehoved, mand. Hvad er det ikke for players? Har I inviteret mig? Åh, nu er 75, holy shit. Nej, vi skal lige ind i lobbyen. Jeg skal lige have inviteret Christian. Ja, det er Tommy, ja. Det gør vi lige. Hey, Christian. Jeg kan også lige invitere Christian. Nej, du. Nå, nu er vi inviteret Tommy. Ja, yeah, ja. Hvordan kan du invitere, når du er her, og ikke ind i lobbyen? Det er fordi, jeg er bedre end dig. En cheater. Nå, det ved jeg godt, du bruger. Du bruger Wally Woos. Hvad er Wally Woos? Wally Woos. Du bruger John Hacks. Hey. Jeg vil gerne have Temple, ikke? Eller ikke Temple. Temporary. Roulette Road. Stop nu. Nej, fuck Roulette Road. Jeg er den eneste, der valgte Roulette Road. Okay, men så tager jeg ikke. Haha, med. Okay, Christian, kan du gætte, hvem jeg tager? Du tager Skipper Høj, mand. Skipper Høj, mand. Skipper Høj. Jeg tager min yndlingsmand. Lad ham og Tommy er taxichauffør. Ja. Du kan få kebab, du kan få kebab. Du kan få kebab, min ven. Hop ind i min taxas BMW. Hmm. Jeg ved ikke, om jeg skal tage den her. Lad os se, om det hjælper nu. Hamon? Ja? Har du set vores rating? Er ved at overhælde dig? Ja. Godt indtil videre. Virker det, eller hvad? Indtil videre i hvert fald. Der er ikke noget. Hvordan kan du køre hurtigt af mig, Tom og Rose? Wow, der er nogen, der skubbede. Stop. Hold nu op med skub, man. Lad nu være skub, din bitch! Lad nu skub, bitch! Skub mig ud over den fuck ranker, man. Jeg kan godt se dig, ja. Hej, Christian.
Nå, blev du lidt bange, mand. Blev du lidt skuffet? Hvem ramte mig der med den der? Det ved jeg ikke. Du er den right. Okay, det betyder krig, det gør. Oh shit. And quality! Yeah. Oh, hi, Harbo. Guys, could you see the common character that lignede Karl? Hvor er det, hvor er det, what the fuck? Guys. Åh, du troede, du ville skubbe mig, hvorfor det kunne du ikke? Den er med skub, man. Så gør gengæld, værsgo. No! Åh, så er du lægger det igen, you fucking hack me, man. Lol, det lægger overhovedet ikke for mig. Gør det ikke? Nej, men du rører ud. Ja, det der er mærkeligt ved det. I will hack you long time ago. Ah, så kunne du lade det. Nej, nej. Tak, du ramte ikke mig. Stun fail! Hvordan? Stop! Lord, ham er fuck dig, Christian, din bitch! Fuck dig! Hold i kæft, mand. Var du udover ham som mand, som mums? Jeg hader dig lige nu, det er så irriterende, det der. Var du ude? Ja. Nej, altså, jeg ude... Seriøst, holdt ud af spillet? Nej, jeg kunne have banen, men det var Christian, din bitch. Lord, jeg skubber ham som mums ud. Skulle der være en anden gang? Nej, det nu er det et network error igen. Lol. Ja, det står i den røde ud af spillet. Okay, nu gider jeg ikke mere. Jeg tror også ham der fik det. Der var en, der også røg ud. Det kan godt være, han også fik det. Ja. What the hell? Nu! Åh. Åh, shit, ulala, hun brugte lige prøvet på super. Der er mange, der røg ud lige nu. Ja, lol, ja. Hvorfor? Okay, ham der, han så joiner. Men hvorfor er der mange, jeg gider, jeg gider bare ikke det der med at skrive kode ned på en eller anden noget, der hedder CMD, en eller anden sted. Det er kommando... Det er hacks, der. Ja, der skal jeg skrive kommando. En eller anden kode, og nogen, der siger hvor jeg kan gøre min pink lavere, eller muligt. Det er kommando prompt. Nå, men så er det din pink, eller din ping. Jamen, det er en anden sådan noget der, tror jeg nok. Det ved jeg ikke. Ja. Nogen siger det på grund af updatens skyld, eller sådan noget. Ja. Nej! Fuck, jeg kom til at trykke på den forkerte knap. Fuck you! Trip, flip, åh, nej. Yes! UFO røvstar! Nej. Oh fuck, jeg har ikke engang gammel, da. Hvad så for? Sådan her. Fuck dig, man. Jeg kunne justice. Skytrække efter dig, man. No, please. Fucking lucky fucker, man. Jeg fik justice shot. Fucker, man. Lol, er sådan en præstation som en justice shot. Nå, Christian. Hvad er det sikkert forsvar? Men hvem skulle hvem ud ham, som er med mums? Det er lige meget. Nej, det er sådan dig! Det er bare bedre end dig. Seng. Fuck off, bitch. Men det er mærkeligt, det der lag. Der må være noget galt med spillet. What the hell? What the fuck? Nice, achievement. Jeg ser ikke. Okay. Ikke Dream Valley. Nu er der 1-1. Nu! Den tager dragon. Nej, den der. Nu! Åh, det er awesome, man. Nu er det ikke manden igen, man. Too close, bro. Dr. Hank, man. Okay, hvem skal jeg vælge? Der blev du hurtigt glad, det er ham, som er til Mums. Alex Kidd? Nej, ikke Alex Kidd. Det gider faktisk ikke. Knights, Vice. Ja, hvorfor ikke? Jeg tager bare Vice, så okay. Nå, no, wait. Hvorfor er han så langsom? Jeg tager bare Pudding. Woody! Nej. Nej, jeg tror, jeg vil tage Katarina. Subashi. Dum. Handling eller Speed? Jeg tager Speed. Se, hvorfor hedder den det samme, what the hell, se?
Der er to, der hedder det samme, og så bare med to, what the hell. Det er som om, det er en fejl eller andet. Nå, no, det er en, der hacker. Det er så hacker. Åh, nu har jeg ikke flere penge. Nå, han har ikke flere penge, mand. Åh, hold kæft. Kan I huske den her ladies and ladies, man? Gode gamle dage. Er det bare mig, eller lagger de andre? Det er bare dig. Jeg synes også, de andre, de laggede i serveren. Jamen, det er som om, det er en farlig spillet, fordi det viser det ikke, hvor meget der er. Nå, ham der skubber mig op i den der speed-ting. Nu skal du bare sige tak. Nå, var der ikke noget med at gå trykke på en knap for at snakke i spillet? Jeg mener, det er V. Var det ikke V? Nej. Nå, det var et spil. Nå, det er den der. No, fuck! Fuck et knap. Hvad var der ham som am, som om, som am, som am? Man kan trykke på en knap, så man kan snakke med folk. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var. Var det ikke C eller V eller noget? Nå, var det C? Hallo? Hallo? Okay. I don't know. Havmer, du fyrer som en pik i luften. Jamen, jeg elsker. Eller gør det godt, ikke? Bad! Enter. Havmer. What the hell? Hilsen! Fuck, hacker, man. Du siger hacker til alle. Ligesom i sidste episode. What? Fuck you! Flyt dig. Lol, jeg slidede. Åh, hold... Åh, nej! Nå, hold nu op. Det er sgu da mega Lol! You first, longshot! You first in raps! Hvorfor fanden kan jeg ikke ramme det bullshit, man? Jeg fucking kan ikke give mig, man. Hold op, man. Lol, Sonic han fløj bare og lækkede helvede til. Hallo. Det er sådan, hvor han fløj, og så laggede han også. Hallo. Hvad sker der, han lagger? Jamen, det gør det nogle gange også med mig, men ikke lige nu. Jamen, det er bare sådan, folk de flyver bare afsted. Åh, oh, yes, man. Okay. Nu skal I dø. Hallo! Nå, eller Havmund. Havmund. Ja? Emi Amber, det? Jeg skubbede sådan der. Wow, se, der flyver afsted. Fuck, don't kill me, bitch. What the hell, man? What? Jeg skyder tilbage, og så bliver jeg lige ved ramt. Oh, tilbage! Hold nu op. Are you killing me, bitch? Ja. Yeah. Fuck, jeg kan passe på, du kommer lige ramt på mig nu, man. Hamse, mamse, mums. Boom. Ah, pis. Drej op, drej op, drej op! Kom nu, Christian. Giv mig lige en chance for at vinde mod dig. Wow, hvad er din mor, man? Kom on, Christian. Så er du skatter. Så er du en lille skatter. Er du ikke nej, det? Nej, man. Sådan er det ikke at være nydansker. Ej, ej, ej. Ikke Christian. En lille bitte ven, ikke også? Ej, hvor er det? Fuck, der har du mistet, man. Åh, nej. Hvad siger du om, så man ser om sin tredje plads, man? Nå. Det går ikke noget. Jeg vandt over dig en gang, og du vandt over mig en gang, så det er lige... Var der nogen, der ikke nåede mål? Hvad mener du? To gange. Fem gange. Okay. Nå, den er ikke noget mål. John Hitler. Nå, så går han ud og spiller. Det giver ikke mere. Hvad skete der med Tommy egentlig? Jeg døde. YouTube star. Nej, men... Nej, jeg sidder bare og prøver at læse om folk, der også har det problem og sådan. Mm. Jamen, det er bare kommandopompen. Det er noget, man skal kode det her. Jamen, det er kommandopompen, det burde det ikke være så slemt. Medmindre du sletter dit system 32. Nej, men jeg gider bare ikke rode sådan noget der. Come on, please, nej, ikke sig sådan en shrine.
Fuck dig, Christian. Jeg ved bare, det er dig, der gør sådan noget bullshit der. Hvordan vidste du det? Lad mig give det. Fuck you. I can't help. Nå, ved du hvad, jeg faktisk er vel gået i gang med. Ja, ja, jeg gider ikke tænke på de der rating der, jeg vil hellere tænke på mine levels. Levels? Så... Det, er det fordi, jeg vil indhente dig? Nej. Jo, ja, ja. Jo, ja, ja. Er det fordi, jeg kan snakkes vinde med dig, selvom jeg ikke har en rigtig mod? Så... En mod? Nå, prøv at se her. Nå, den der GGBP, I'm not dead. What the hell? I'm not dead, what? Yeah, I'm not dead. Eller undskyld, I'm dead. No, I'm not dead. Jeg tror Shadow Girl. Men jeg hedder Boom Boom Gengas, så... Christian... Jeg blandt hedder GGBP, I'm dead. I'm not dead. I'm not dead. Hvad var det nu? I'm not dead yet. Hallo? Kan du høre mig spille, Christian? Nej, men det ikke mig. Hvem er nu? Nej. Kan man høre mig spille? Hallo? Hallo? Jo, der er det. Var det trykket? Nej, jeg trykker ikke. Nej, jeg trykkede et eller andet knap. Lol. Nå, whatever. Hacks. Hold. Whee! Oh, fuck. What? Åh, oh, come on, hvad sker? Ja, hvad skete der? Du hoppede fra side til... What the hell, man? Det er fuldstændig rådens grønt, man. Lol, stunt fail, så står der great jump. Ja, what the hell, man? Der stod... Stunt failed, men det var great jump alligevel. Okay, tak for det. Megan, tak. Megan Fox. Woo, holy shit! Megan Fox. Holy fuck! Så du mig? Nej. Fuck, du var en sygt backflip! Okay, jeg optager det her, så du kan prøve at se, hvordan det ser ud. Backflip? Okay, jeg skal lige prøve at vise dig det. Fuck, man, det så sygt ud. Det var bare op og løb, jeg kan fly. Jeg var skrevet. Jamen, du må bruge hack. Jesus. Du var fucked. What? Hvad skete der? Hamon, hvem er du? Jeg er Jun Shashi. Du er Hamon Moshashi. Okay, nu gør jeg det. Fuck! Okay. Ah, wow! Stop nu med at skuffe! Det er ikke sjovt. Åh, tak. Nå! Jeg vil da ramme dig! Fuck ja, yeah, man! Jeg gider ikke mere! Jeg er da som skubber mig, det er ikke sjovt. Fuck, jeg kommer til at glemme at kigge mig foran. Så kan du lade det. Hold nu op. Helt ærlig. Jeg tror, der er nogen, der cheater. Helt ærlig. Fordi det kan man sgu da ikke, det der. Oh yeah! Jeg gider ikke mere, det er fucked. Fuck, Phil. Er du bare mod mig? Jeg ikke gjort noget. Jeg er skyldig. Lol, der er sådan en missil, der bare står stille. Røg den ikke en geflykkefisk? Nej. Min stod, det stod bare stille. Ja! Men så, Christian, du skal se det på YouTube. Hvad er det, Jørgen, man? Det er så sygt ud, det der. Det er dig, Tommy. Ja, hvad siger du? Ja, der er sådan sygt backflip eller sådan noget, jeg lavede. Så mega nice. Åh, oh, fuck. Hvad skete der? Are you kicking me, bitch? Okay, det er det. Okay. Hvem... Når nu I ser det her på YouTube, ikke? Så bliver det mega åndssvagt. Prøv at se, hvad der sker. Det er så åndssvagt. Jeg kører bare lige ud. Helt normalt, det går. Og så pludselig bliver pushet tilbage. Og så får du pushen tilbage. Men jeg tror, der er nogen, der cheater, helt ærligt. Jamen, men det siger også. Det kan man, sådan noget kan man ikke. Nej, ikke i virkeligheden. What the hell? Jeg kørte i vandet, ikke? Så ser jeg var ude af banen. Det er noget, der er fuck. Det er sådan noget, der er skæst nogle gange for mig. Der er noget fuck ved det her spil, der er. Fuldstændig rund skrot. Er du med? Nej. Oh. Hamse, mumse, mamse, møns. Hvad sker der? Great condom. I'm a body lover. Body lover. Jamen, jeg tror ikke, jeg vinder den her, fordi den er så fuck den her. Are you fucking kidding me, bitch? Fuck you! Nej, jeg vil gerne noget imod, jeg lader det længe, flikkefisk 4, jeg kører på 3. Nej, jeg er stille på...
Ej. Jeg har aldrig lavet en gefilkefisk, jo da. Nej. Din fæler har haft en bums. LOL. Fuck you. Fuck you all. I'm gonna be serious nu. We're serious. Hvor meget manglede du for at komme ind? Du var... Jeg var ved døren. Det er den dørport der, inden man når målstregen. Men har man kørt din bil videre, imens du er ude? Ja. Eller ikke noget tid, kører din bil så videre i menuen, eller hvordan man venter på spiller? Nej. Okay, den kører bare videre så rundt? Ja. Og det er matters to wait for players, fordi vi alle sammen er jo klar. Okay, nu er jeg seriøs, nu gider jeg ikke mere. Jeg bliver dead igen. Det skal nok blive sjovt. Okay, nu tager jeg en, jeg kan vinde med. Nu tager jeg John Hitler. John Hitler. Nu tager John Hitler. John Hitler. Hvad er det, jeg trykker på? Nej, ikke. Hvad er det, jeg trykker på? Er det den der? Nej, så kom igen, kom over dem. Var det den? Nej. Var det punktum? Hvad er det, jeg trykker på? Mute det med M. Hvad fanden? Okay, jeg må lige prøve. Jeg havde sgu den lige før, nå. Blabs, sweat. Jeg kan ikke snakke mere. Hvorfor kan du ikke det? Der er jo sådan et billede af en høretelefon, eller ikke min høretelefon, mikrofon. Eller ikke mikrofon. Jamen, det kan godt være, højtaler, ting. Det kan godt være, jeg kommer til at slå dig fra, eller andet på en anden mærkelig måde. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg blev bare skubbet alle. Jeg er jo en hacker. Jeg er jo tysk russer. Men nu vinder jeg. Nu gider jeg ikke mere. Om man bruger tilbage ved dig. Der er en, der vil have dig i koncentrationslejr. Ved du hvad? Jeg er lige klar. What? Jeg er bare i luften, det er stunt fail. Kom her lige med mig, mand. Ja, det er fint. Måske skulle man prøve at slette spillet, og så installere det igen. Det er installere det, ja. Jeg ved ikke, det er bare irriterende, at det skulle bare genstille det hele lige forfra. Oh shit. Ja, det er pisse irriterende. Men Christian, nu vinder jeg over den. Gider jeg ikke mere. Hov, nu kommer jeg til at gå ind i spillet. Ja, men jeg vil gerne også gå ind i spillet, når jeg sletter den. Ja. Så! Åh, for helvede, mand! bitch! Lad mig lige ramme dit igen. Fuck da, du var blevet bange, hva'? Men Christian er en lille gave til dig. Fuck dig, så ramte du. Lad mig lige ramme dit igen. Nå, hvad vil du også, Christian, dit bæbbe? Jeg kom bare. Jeg ramte en bitch, man. Jeg kom bare, jeg er ligeglad. Kom bare, Åh, nu har jeg en hård style. Fucking ranker, man. Nu kommer den mod dig, man. Det er fint nok, bare lad mig komme mod mig, fordi den smadrer ham. Are you fucking kicking me, bitch? Ja, bare whine. Hey, Sonic. Hvordan kan jeg tage mit pack? Åh, nu... Ja, jeg ramte ham, den bitch. Så sammen med mit dollar, makes me proud. Det er det læk. Nej! Skulle absolut være sådan, du fucking kiffede the fish. What? Hvad skete der? Jeg gik ind i den der power boost der, men jeg aktiverede det ikke. Lol. Let them win. Nej, kom. Jeg er ligeglad. For nu er jeg hurtigere end jer alle sammen. Haha. Boost on the quality. Hej. Dig, hamse, mamse, mums, mand. I'll kill you next time. Og så tager jeg super glad. Der er det, bitch. Jeg kan godt lide, at det ser great jump, men det stunt failer. What the fuck? Okay, jeg er ligeglad. Kom så. Så kan du bare, Christian.
Fuck det, man kan betyde klima, man. Lol. Ja, god undskyld. Oh. Jeg spammer ikke. Awesome. Break, kom. Wow. Du troede, du kommer, man. Men kan du ikke? Hvis du er ikke unge for dårligt. What the hell, jeg ramte sgu da. Fuck ham der fucking bitch, han skubber mig med vilje, man, med vanilje, man. Come on, come on. Jeg nægter at tage ud til Christian. Nå, Christian, hvor hvordan går det? Tredje pladsen. Nå, Christian, hvad er det til? Jeg fik en med en glowfish. Glowfish. Hvad? Hun får glowsuppe. Ja, plads kom du på. Hamon, prøv at se hende der, hende der bitchen der, prøv at se. Hende der killing, man, hende der, Patrick, fandt hun hedder, ikke? Jeg, prøv at se. Jeg blykker hele tiden på hende, hele tiden. Det er en stor forskel. Nå, Christian, hvordan gik det der med den plads, der var? Jeg vinder næste runde. Ja, kom bare ind i bridge. Jamen, jeg blev skubbet helt sindssygt, man. Ja, god undskyldning. Velkommen til min verden. Der er ingen, der er bedre end mig til min væg. Jo, fordi du ikke er vant, ikke? Det er udlænding af Amigo. Udlænding? Nej, hvad nu hedder den der... Amigo-bane der? Nå, ja, den er... Der er ham mod Sjemland. Ja, ham mod på vores. Ham mod på vores. Lort. Ej, hold nu op, jeg vil gerne have en promo på vores. Lol, tager vi nu Redload? Okay, det er fint nok, jeg tager bare en god gamle mand, som hedder Amigo. Amigo. Nå, Christian. Vil du gerne tabe igen, hva'? Vil du gerne tabe igen? Se, som om bedre end dig. Får du røver ham som anden som moms? Ja. Godt. Jeg laver beatbox, spansk, hvad vil jeg sige? Smash. Reservation. Det er som om du bolder mikrofonen. To gange. Okay, jeg tror, det er blevet den sidste, jeg tager sagen, fordi det er det... Kom nu! Min virktøj er din bane. Det var fordi, du gik til at tabe. Jo, jeg ser, der er jeg med Simpson. Ja. Du vil gerne tabe igen, hva' Christian? Er du så desperat efter at tabe? Sig det retten. Åh, jeg fik ikke nogen ting. Nå, hvad skete der for dig der? Førstepladsen, min ven! Åh, shit. Det var også godt. Hvad blev du reddet rundt? Jeg var reddet rundt, ja. Og så kommer farmer tilbage. No, jeg hang lige på en nederreligion. Fucking den app, mand. Zap dabble. Jeg må byde den her bane her, mand. Der var lige nogen, der troede, du kunne smide mig hjem. Det kunne jeg ikke. Nej, nu lægger det for mig, you piece of brown cakes, my ass. Lol, hvordan kan han køre stadigvæk, selvom han blev ramt af den der... Give feel the fish. Lol, hvordan røg han ud af banen? Der var sgu da sådan nogle hegn ting. Lol. Der er ingen, der kunne få mig, så jeg kommer af det der. Christian, hvordan går det? Pænt stærkt. Hvad plads er du på? Mig lige ved front. Jeg er på 6. Nå, okay. Var det front? What? Jeg ramte en nigger, og så blev jeg alligevel ramt af de laser. Ramte du en nigger? Nej, jeg ramte... Umiddelbart så ramte jeg en laser. What the fuck? Hvad er det så sådan en nigger? En nigger. En ordentlig nigger. En ordentlig nigger. Ramte en nigger. Ja, der blinker højre. Jeg tager det igennem den her vej. Så tager jeg den her vej. Så tager jeg den her vej. Yes, Nå, hvordan går det, Christian? Jeg håber, du har det godt. Det går pænt stærkt, man nækker snakker nakker. Yes. Hold op.
Ah, det var mig! Det er mig! Ah. Ja, jo! Nick, hvor tur du. Meget der. Nå, hvad vil du gøre nu, hva'? Fuck you, bitch! Haha, det fede fisk angreb. Nå, så rører jeg den ud. Så bliver han træt lige ved sådan. Nej, jeg tror lige, jeg kunne skubbe dig ud. Oh, fuck dig, ham til Mormons, mand. Du skubber mig ud af ude, mand. Det er dig, der skubbede ind i mig. Fuck dig, mand. Long shot, long shot. Lord, hvordan kan du lave long shot, når du er kommet på mig? Nej. Nej, nej, det er jeg voldtaget ind. Der går lidt de to prøver på at skyde efter mig, men det gør jeg sgu ikke særlig godt. Fuck, du skal fandme skubbe til mig, din lille sauerkravlen onion, mand. Din sauerkraut and onion. Ja, det. Så godt. Ja, der er man nået på 5. pladsen. Nå, det var du søn. Ja, altså. Fuck, du skal ikke skubbe, mand. Fanden, mand. Han må ikke lade dig med at flyve, mand. Jaaaaaah! Har man kun en onion? Det ramte usynligt væk. Nå, han vil sige, det er retten. Ja, det vil jeg gerne vide. Ja, det vil give dig ret. Skal jeg ikke høre? Okay, vi kan gerne se en zone her. Se den her! Oh. Nu kan I ikke komme forbi. Ja, den er gefilterfisk, mand. Jeg elsker gefilterfisk. Det smager så godt. Og ja, nu bliver bare opknippet fuldstændig godt og grundigt, mand. Godt og grundigt. Lord, du er ikke lige shotet. Nå, nej, tak. Yes, tak. Ham, giv mig lige en chance. Nej. Lad nu med at skubbe, mand. Jeg bliver rockbarberet, mand. What the fuck? Der var en gefilterfisk, der var under. Oh, eller hvad, når han skyder den? Jeg kan ikke sige det, mand. Jeg er langt foran. Hvor er det lækkert igen, mand? Hvor langt frem han er. Jeg lige ved, hvor langt frem han er, ham der på første. Og nu bliver han bare wagbandet, mand. Holy Jolie, mand. Wagbandet. Wagspam. Nu! Jeg kommer til at trykke på den forkerte knap. To gange. Åh. Oh. Yes. Skål. Oh, shit. Are you kicking me, bitch? Yes. Stitch. Hold da ind og join. Ham og tag en til. Du siger, du er så god. Ja, men kan du tåle til, hva'? Kan du tåle til? Ja. På anden pladsen. Og næste gang, Christian, ikke også? Man skal være sidder mod i fremmede. Han var ikke så langt frem foran mig, faktisk. Hvem? Ham, der var på førstepladsen. Jeg var på anden pladsen, nemlig, så han var ikke så langt foran. Er du på anden plads? Yes. Are you fucking kidding me, man? Yes, jeg nåede lige ind, men jeg blev skudt lige inden i målet, man. Jeg råber en fjerde, jeg piser brune kiks. Swags. Nå, Christian, kan du tømme dig igen? Jeg fik en mobil i start. Ved I godt, det er noget lort, der ligger i midten af feltet. Jamen, jeg tror, jeg vil stoppe mindst lige gode. Ej, du rykker mig første. Nej, men han var faktisk... Prøv at se tiden. Det er næsten 10 sekunder fra. Jeg nødt ikke se tiden. Men Christian, kan vi tage en tale, eller? Jeg tror ikke, hvor der er skal stoppe, mens lejen er god, hva'? Skal jeg stoppe, mens lejen er god? Det er sgu da ikke for mig. Nå, okay. Er du sikker på det? Nej. Ja. Nå, men please one more. Okay. En mere for dit skyld. For the next year. Ja. Nej, men når jeg lægger det ud på YouTube, så skal I lige se nogle af de der fucked up tricks, der blev sket. Hey, cracks? Cracks? Jeg er helt seriøst, det skete, der bare fucked min bil, den fucked bare rundt. Din mobil? Nej, min bil! Nå! No. Jeg kan lige se din mobil i baggrunden, så drikker jeg brrrr i luften. Nu tror jeg, jeg vil tage min yndlingsmand igen, fordi jeg elsker ham så højt. Nu skal være hammeren på sit arbejde. Ja. Og bare flyve støbs. Flyvested. Hammer har så pænt. Det er pisse det der med de frøgaver. Mm. Jamen, det er normalt noget. Det er som om, der er fejl i spillet. Er det spillet, der gør det? Ja, hvorfor skulle det være hammeren? Det er det sikkert.
Eller så... Hvorfor skal du have hans computer? Ved jeg ikke. Jeg tror, det er hans penge, der er for høj, men stadigvæk, det skulle da noget, at... Ej, men hvorfor skulle pengene være for høje? Fordi vi kan jo snakke over Skype. Ja, det er faktisk, jamen, der er ikke været noget i vejen med andre spil, tænker jeg. Men er det ikke mig, der er admin egentlig? I Skype? Nej. Jeg tror ikke, der er nogen af os, der er admin. Jeg tror bare, den John er en anden tilfældig. Nej, jeg snakker om nogen Skype. Skype admin. Det er nok dig, Hammer. Jamen, det er det, jeg siger. Du ringer mig op. Det er det, jeg siger. Yeah. Ja, det siger du da. Jeg fik boost! Okay, bitch. Hammer, det er hjemland. Det er lige inden I bliver ude i befolkningen. Nej, det er ikke min hjemland. Det er abernes hjemland. Jeg er ikke min hjemland. Ja, netop. Jamen, de der... De ej og den anden. Ej. Men det hedder han. Eller han. Jeg ved ikke, hvad de er. Ja. Men jeg håber, Christian, du kan tåle at tabe igen, fordi du sagde farvel. What? Han er ikke huske den her bane her. Åh, I tog... Nå, så blev du bare skubbet, man. Ja, jeg var skubbet mig. Bare skub mig. Jamen, det er ikke at styrme, man. Lol, Christian, han er nære. Ja, jeg er dig, som er voksen. Christian er racist. Præcis. Ja, nemlig, ja. Bips. Åh, oh, hold op. Okay. Nu kommer jeg så langt bagud på grund af det her. Ja, ja! Nå, nu går vi på pladsen. Er vi klar til noget kørsel? Jeg er baby. Hvad er du great egentlig? Condom. Hvad er du, Christian? Hvad er det her? Det lyder som om, man siger great condom, what the fuck? Hvad er du, Christian? Jeg er lige røven på dig her. Nej, hvem er du? Jamen, jeg går bedst. Nå, er det rigtigt? Nå, hvad er du? Jeg er på femte. Nej, ja, men det er stemme i. Ja, nå, Christian, hvem er på førstepladsen? Nå, jeg blev waxbær. Waxbær. Jamen, hvem er på førstepladsen? Gæld lige, hvem er der på førstepladsen nu? Hvad? Ja, og så det lige, vi siger Planet Games. Og så er det lige, Planet Games. Åh, jeg blev ramt af Gefilte Fish. Hurry up. Lad nu være, man. Man skal stå og sove. Nå, jeg fik All-Star. Hvad? Der var en eller anden, der fik All-Star. Ja, det får jeg Swamp. Var dig. Det ligger stadig. Amor, man. Yeah! Fucking B, man. Beaten up! Jeg hader B. Lol, Twilight Sparkle, what the hell? Ja, men så giv mig den dog. Det er noget, Lasse med. Christian, jeg troede, vi var venner. Nå, han med Sonic, da han skubbede mig væk, så han ramte ind i den der... tornado. Undskyld, ikke? Hold op. Armor, må du tabe igen, min lille fru? Nej, men helt seriøst, jeg fucking skubbede mig. Jeg er på førstepladsen. Jeg er bevis på det. Nej, jeg er bevis på, at jeg er venner, ja. Oh yeah. Nå, de har skubbet ham ud. Lol, Christian, du røg... Nå, okay, jeg tror det var dig, der røg banen. Nej, det var mig, der skubbede den... Det er den ananas, jo. Ananas. Åh, hvad? Jeg har misset den. Ikke? Jeg har misset den. No. Hold op, jeg skubber. Jeg kører lidt mere taxi i to i skal. Hold nu kæft. For det er meget skubber for mig. Nu kommer jeg på sidste plads. Jeg tror, du har ret faktisk, Christian, med at... Jo, baby. Jeg tror, du har ret. Det er dem, der er i midten af pladserne. Jamen, det er dem, der bliver voldtaget mest. Ja. Så man skal bare holde, man skal bare holde sig så meget tilbage som muligt. Ja. Den er... Kaboom! Nej, nu op jeg skummer, min lille facetterede unge mand. Okay, jeg vil stoppe med en slime og gå. I gider ikke mere. Nej, det er lige første måde. What the hell, så bliver skovholdet to, mand? No! Oh fuck, han fløj langt! Han fløj i mål ham der! Holy shit! Holy jolie! Han fik et kæmpe skub, ikke? Så fløj han lige i mål, mand! Det var mål! Nå, det vi gad godt at se! Nå, shit, holy man! Holy kæft, mand! Det var mål, mand! Ja, jeg tror det er fordi, de er blevet spawnet samtidig, så... Poing! Poing! Du ham okay. Der tættest der! Hvad? Hvad sker der for dig? Jamen det er så, du skubbede mig! Lol, du fik i min scene! Men du skubbede mig, Christ! Hvor du kunne blive det? Jeg er en SUV! Okay, så kan vi ikke arbejde sammen så nu? Okay, en til. One more, please. Okay, ja, bare en til mere, så. Kan vi ikke lige arbejde sammen så? Jo, det kan vi godt. Så arbejder vi sammen for smadret.
Yeah, man, let's do it before you look X. Swix. Yes, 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 yes. Vi tager den der. Nu vil jeg have roulette roll, tak. No. Nå, men så går vi sådan her. Hvorfor griner du? Det er aldrig dig, Hamse Mamse Mums. What the hell, det lagger med nybsen? Hvad mener du? Nå, men det måske holde det lagger. Jeg kan ikke... Hvordan... Kan du... Tommy, kan du huske, hvordan man talte det i spillet? Nej, men jeg tror nok, det var VSC eller ikke noget. V? B? Hvad? Hvad? Hallo? Eller er det R? Det er nok R. R? Hvad mener I med R? Hallo? Prøv... Hallo. Christian, kan du høre mig spillet? Nej. Kan du høre mig spillet? Prøv du at trykke på R, Christian. Yeah. What the hell is that crap supposed to mean? Nej, det... Nej, what the hell? Jeg kan ikke høre det spillet. Jeg mener nok, det var R. What the hell? Jeg mener også, det er, men af en eller anden grund, så kom der knappen. Eller knappen, den... eller knappen. Er det ikke Team Fortress, det er vist frem? Hvad? Er det ikke på i Team Fortress, det er på R? Nej, det er C. Ja, eller X, tror jeg. Ja, den ene af de to. Men jeg mener, det er et eller andet herovre på højre side. Ikke just det. Nå, lige meget. Christian, nu arbejder vi det samme, vi gør. Ja. Yeah. Det er det, min yndlingsbane. Hvem er du egentlig? Jeg er ham der Shogun Hårstyle der. Lad nu med at skubbe, mand. Man skubber ikke fisk. Skubber fisk? Nej, det er på grund af, at han har sådan en fisk som flyver, eller som en bobs. Han bobs. Ham der Twilight Sparkle der, vi skal bare stoppe. Åh, kæft, bare lidt til den her mand her. Han er dårlig i handling. Ling. Bare bobs. Nej, så kommer der ikke en flykefisk, mand. Det er sådan lige slutter for alle, mand. Der kommer sådan en gefylkefest lige foran en, mand. Fucking persiste, mand. Åh, oh, hold op. What the hell? Wow, er du lækker det for mig? What the hell, så lækker du, mand? Hvad er det, hvis du poster, mand? Åh, oh, det var lige, der var fuck, det var lige et drift, der du... Mig? Eller hvad tænker du på? Åh, oh, jeg tager den her vej i stedet for. Okay, har man du klar på at skubbe dem ud? Yes. Sævs. Boost on the quality. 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 Go for it. No. No, mamma mia pizzeria. Mamma mia pizzeria. Ja, mamma mia pizzeria. Oh, motherfucker. Nu tæt på at blive ramt af den der økse der. Fuck you, bitch. Whoa. Nå, så blev han bare lige kørt over, man. Not dead yet. Du er for røvårels. Om man ikke er mæt. Hvad skal vi se rammer dig, jeg skal have våben i hånden? Åh, hold op. Hvor skal du? Alle som rammer. Hey, jeg troede, jeg var det samme. Okay, nu er jeg færdig. Ja, det er det, jeg kom for dig. Ja, okay. Jeg driller, okay. Jeg driller. Nu skal jeg nok smadre jer alle sammen. Jeg er fucking ligeglad nu. Går nej, jeg. Det var ikke mig, der skød dig. Det var dem, der rettede den af. Okay. Men så prøver jeg lige at ramme ham den anden der. Den der foran dig. Kill him before the gigs. Kom igen, man. Hey, boy. Oops, forget knap. Donnerne med. What? Åh, pas på Christian om bag dig. Fucking Sonic, han er gået amok, tror jeg, der. Lol. Hvad skete der? Hun er failet, man. Hjælp mig, Christian, men kom foran. Nå, du skubber mig. Ham, hun hjælp mig. Hvad så, min ven? Okay, ikke rammer. Nej, bare rull. Jeg skal nok ramme alle dem foran dig, så. Nej, så kører jeg ned. Gør du det? Hvor er det, jeg mærke til det, ja? What the fuck, man? Waterfront, man. Hvad spørger nu, skyder jeg bier afsted? Nej, der bliver skudt med en Bananovic. I do not like this. Oh, fuck, man. Nå, jeg undviger i de der bananer, der. Så kan jeg lære det, bitch. Oh, boom. What? Battlefield. Oh, fuck, jeg kunne se banen op for oven. Lol, hvad mener du?
What the hell? Døj med dig. Rex Babs. Oh my god. Fuck, der mangler fylkefisk, man. Jeg tror, det må være tid til... Oh fuck, man. Nej. Christian, please vind for mig. Jeg har valgt den mest fucked up mand til det her. Oh, jeg er på fjerdepladsen, nice. Han er på fjerdepladsen, klart. Jeg er på 9. pladsen nu. Jeg er på 9. man. Åh, seriøst? Ja. Åh, men det er bitch. Okay, come on. Huh! Boom, stun boost. Hvorfor drifter noget ikke ordentligt, man? Jump boost, babe. Peanut butter German time. Lol, jeg er på shit. Hvordan det? Oh yeah, nu er jeg fået nok kom her. What the so hell? Ah, piss. Det var et dumt tidspunkt. Hvad var det? Oh fuck, vi skal bare nå i mål, Jørgen. Jeg kan ikke gøre mere. Jeg er allerede død. Åh, Christian, hvor skulle du gøre det imod mig? Du når ikke i mål. Det var ikke mig, der er ikke mig, der er ham, men jeg har ikke mål. Jeg er lige bagved dig, mand. Nej. Men så du mig? Nej. Så du mig, jeg var lige røven på dig, mand. Jamen så du ikke, da jeg fløj? Hvad? Men da jeg hoppede sådan, jeg ramte den der stenkant der, så fløj jeg. Nej, det er simpelthen. Skal vi ikke tage en gang til, at vi skal vinde? Okay. En anden sidste gang. Indtil, ikke? Jo. Og så arbejder vi sammen, og så smadrer vi alle sammen. Giver man, så man ligger i vandet. Nå, jeg har fået en ny location unlocked. Jeg troede ikke, jeg havde den bane før. Eller jeg troede, jeg havde den bane før. To gange. Okay, Christian, tag den bedste mand, du har. Eller du kan tage. Og så, og så tager jeg Amigo. Han er Amigo Mugler. Fordi det er min yndlingsmand, og det er min yndlingsbane. Den der, jeg lige godt. Jeg elsker ikke Hank, jeg elsker den. Lol, Zap han valgt hurtigt. Dr. Hank, man! Hvem er du? Nå, der er Dr. Hank, man. Okay, Christian, vi skal gå efter ham, der er The Fruity Loops. Ja, hvad? Twilight Sparkle! Okay, vi skal også gå efter Twilight Sparkle, holy shit. Lol, det er den, der godt kan lide Twilight. Okay. Han har den højeste rating, man. Jeg ved, at man bruger den højeste rating, jeg har set det. Holy shit. Jeg tror i hvert fald, Lasse med hatten, han ville synes godt om den her. Lasse på patten. Det kommer på YouTube, det ved du godt, ikke? Lol. Det ser han også i går. Okay, sure. Just as you know. Så Lasse med klatten på patten. Hvad kan han gøre ved det? Spørger jeg bare. Jeg tror ikke engang, Lasse med han gider se den her. Lol. Jeg vil lave copyright til film. Hvad? Jeg laver copyright. Han dør det. Copyright. Lasse med han. Copyright. Var der ikke noget med, at han blev sur over, at de har taget hans fjæs ind i en avis eller sådan noget? Nej, det var i TV-avisen. Nå, var det det? Det brugte hans video. Ja, det brugte hans video. What the fuck? Han skal bare være glad for, at han kan komme i fjernsyn. Han er glad. Han skal være glad, at han er glad. Ja. What? Hvad skete der? Nå, det var fodbold. Football manager, han købte bare ekstremt hurtigt. Hold nu op. Nej, men det var fordi, at Lasse Mann, han... eller... Det er brugt Lasse Mann hans video, uden at spørge mig om lov. Og at de havde heller ikke credited ham. Så de linkede ikke til hans YouTube-kanal. What the hell? Han skal stadig være glad for hende. Altså, bliv smadret om der. Jamen, er det ikke fordi, han er jyde? Ja, han siger det. Så er det ikke først, nej. Han ligner i hvert fald en. Okay, Christian, du smadrer om der om bag mig. Eller en fyr, like a boss. Okay, Christian, vil du være? Jeg tager en anden vej. Nu tager Fruity Loops den anden vej også. Hvor der skete der? Hvor der skete der? Hvor er der banen? Lol, like a bam! Det gjorde jeg ikke engang, det snød. Lol! Åh, oh, pis, don't fail. Dø med dig. Ej, ej, ejs. Is med candyfloss. Tror det ikke, man.
retning. Åh, Christian, kan du ikke vinde for mig, please? Lad nu være, man. Så fucking få den op i røven, man. Røven, Lol. Boom, man, you dead like a Germans. Hey, Christian. Hvad så, man nu kan vi arbejde sammen, man. Nu kan vi arbejde sammen, man. Lad os sende det med M-bot. Yes. Så fucking se, hvor hårdt det er at have M-bot, man. Shit. Okay, X-mode. Hvad er det? Se nu for svært, nu lagger det. Hun får det til at lagge for mig, man. Ja, det er faktisk rigtig nok. Nå, jeg fik network error. Så du mig. Nej, jeg fik network error. Det gjorde jeg også. What the hell? Fik I network? Network? Ja, man. Og det var sådan, mig og Christi, vi var lige ved siden af hinanden, ikke? Jeg sagde, hun brugte hack. Jeg tror også, vi helt seriøst. Hver gang vi er i nærheden af den der fucking troll and sparkle, der så lagget den. Lord. Fucking ranker, man. Det er fordi, det er der alle hackerne kommer fra, man, for at trylight, man. Ej, hold nu op, man. Okay, vi kan faktisk gerne i den samme lobby, kan vi ikke det? Jeg er inde i ens profil. Er du det? Nu vil du blokke hende. Nej, jeg vil gerne lige i den samme bane. Jo, what the fuck, jeg tror, det er en pige. Kan vi godt se den? Hun har spillet 308 timer. Cool. Ja, hun må prøve det her. Det er vi spillere. Jeg vil gerne i den samme bane, som tror jeg, der spiller den tidligere spil. Come on. Jeg tror, det er en bitch. Nej, det tror jeg ikke. Jo, fordi hun hedder... Det der Princess Bitch. Hvad sker der lækker? Princess Bitch. Among. Enjoy me. Invite me. Invite me. Jeg vil ikke tilføje mig som ven. Hvordan kan gå mere i hans profil? Invite my ass. Men kan vi ikke gå ind i hans game? Hmm? Jo. Man kan ikke gå ind i hans game, umiddelbart. Kan du ikke? Nej. Er du sikker? Ja. John Hitler. Jo, jeg er i gang med at søge. Jeg er i gang med at søge. Okay, hvis du kommer ind i hans ind i din bane der, så siger det til. Mm. Så gør jeg det også nemlig, så kan jeg lige komme ind. Jamen, du skal bare gå ind på hans profil og så deltage i spil. Det gjorde det ikke med mig. Det kunne jeg ikke gøre. Hvad the hell? Men please. Ej, men det er der hack style der, at vi to lige skal få det. Lige pludselig. Imens vi kigger Luka igen i vedkommendes røv. Ja. Det er what the hell, man. Velkommen til Jylland. Skal vi alle sammen løbs? Jeg er lidt fucked up andet sted. Fuck, det lagger, man. Nej, jeg gider ikke ind i den bane. Jeg kan ind i den der twice bucket bane. Okay, hvis jeg ikke når dem, så tager jeg bare sænk. Nej. Jo. Fordi der kommer du først. Hold nu kæft. Jeg tog bare. I've killed a lot of Tom, people, fuck you. Den der. Hvad? Jeg håber, du kan lave den der. Nu op. Okay, jeg kan ikke gå ud. Jeg gider ikke mere. Ja, yeah, man, okay. Jeg håber, det virker. Når der er noget.